Og det er altså på onsdag kl. 14, at TV Ishøj sender Seniormagasinet. Her skal vi videre med et indslag fra Handelsskolen i Ishøj, som netop har vundet en konkurrence i Simo-virksomhed. Det er en aktivitet, hvor man dyster om at lave den bedste virksomhed. Vi har igen i år haft et hold til at deltage på den skandinaviske Simo-messe på Røde Kro. Vi kæmper, når vi er på Røde Kro, med lande fra, med elever og hold fra Sverige, fra Norge, fra Finland. Og det hele drejer sig om, at vi skal leje en rigtig virksomhed og opbygge en stand efter alle de kundskaber, som vi har fået i fagene her på skolen. Derudover kæmper vi også om at blive den bedste til at yde kundeservice, så begge discipliner bliver vurderet af et uvildigt panel med elever og repræsentanter fra erhvervslivet. Og i år, der har jeg den glæde at kunne sige til jer, der vandt holdet fra HG11 begge discipliner. Hold fra HG13 går op. Fra HG13 både den bedste stand og den bedste kundebetjening. Jeg vil godt bede HG13 om at komme herop. Nu har I fået et diplom, og det vil jeg lige starte med at sige tillykke med. Hvad var det for en stand, I havde? Vi havde det, vores stand hed PH Radio og TV. Og det var med, som sagt, radio og TV og mobiler og CD'er og musik og video selvfølgelig. Hvor det var, man kunne spille PlayStation og se video og høre musik og så få kundebetjening. Har det været hårdt arbejde, det her med alt det arbejde forinden messerne? Ja, altså vi har jo ikke fået så lang tid herover at arbejde med det. Der havde vi kun en dag eller to. Men derover der har det været lige på, fordi når du kommer om onsdagen, der kommer vi tidligt om morgenen. Så skal du nå at bygge standen op, til og kl. 2, der begynder kunderne at komme. Og så, altså, der kommer dommerne ikke rundt, men alligevel, du skal være parat, sådan, så kunderne får et godt indtryk, fordi de dømmer også den bedste stand. Var I delt op på nogen måde herhjemmefra, altså hvem der skulle stå i butikken, og hvem der skulle være mere bagved og sådan noget? Var I det? Nej, ikke på den måde, men vi var delt op i grupper, hvem der skulle stå for foto, og hvem der skulle stå på mobil og radio, tv og musik. Der var vi delt op i sådan nogle grupper, men vi var ikke sådan decideret delt op i, hvem der var bedst, der skulle frem. Altså, der havde vi bare delt op sådan på bemandingsplanen, hvem vi synes, vi vidste sådan nogenlunde, hvornår dommerne kom, så havde vi stillet det gode der på det tidspunkt, ikke? Hvad har I lært på det her? Man har jo lært, hvordan det foregår i en butik, altså måden du skal tage imod kunder og sådan noget. Fordi godt nok hedder det en simuleret butik, det er ikke virkelighed. Men du kan sagtens blive i tvivl. Nogle gange, hvis der kommer en kunde. Jeg stod med mobiler. Jeg stod kom tit i den dilemma, hvor jeg troede, nogle af dem var seriøse om det. Altså, om man skulle lige tænke sig om en gang ekstra om det nu, vi skulle købe det der og det der. Når får vi den og sådan noget? Man skal lige tænke sig om, det er simuleret, men det er rigtig godt. Så du lærer helt klart at betjene kunder på den måde. Var det en hård konkurrence? Ja, det var det, men det var rigtig sjovt at være derovre, og det kan betale sig at gøre noget ud af sin stand og gøre noget ud af kundeservicen. Det kan man bare se på vores lokal. og det var rigtig fedt at vinde. Og vi vil også gerne lige til sidst sige tak til Irina fra HD23, som hjalp os med konkurrencer og lignende. Hvad betyder det for samarbejdet i en klasse, at man skal opbygge sådan en stand her? Det betyder utrolig meget, og i forvejen så virker den der klasse utrolig godt sammen. Det er faktisk en af de bedste klasser ude på Handelsskolen, jeg længere set. Så deres samarbejde var helt optimalt i forvejen, men helt klart, at de er ligesom delt op i nogle små områder, som det hele er ligesom en organisation, det hele er nødt til at passe sammen. Og det lykkes også meget godt for dem. Hvad synes I, er jeres klasse blevet rystet sammen? Altså, vi var rystet sammen til at starte med, men selvfølgelig, for hver gang vi arbejder sammen,
der bliver det bedre og bedre, og vi bliver bedre og bedre til at arbejde sammen i grupper og hele klassen sammen. Så altså, det er gået rigtig godt den her gang. Nu skal jeg lige høre begge to. Hvad tænker man, når man står med sådan et diplom i hånden? Så tænker man, altså lige da vi fik det, der i torsdag, så vi også fik pokalen, der var man bare glad og sådan noget. Så tænker man også over, det kan jo åbne en masse veje for en. Hvis man skal ud i en butik og søge arbejde, så kan du vise det her. Jamen, vi har jo vundet første præmien for bedst service og for bedst standing. Så ved de, at man ved lidt om det. Altså, man kan finde ud af at tage med kunder, man har prøvet det før. Så på den måde kan det hjælpe os rigtig meget. Jamen altså, jeg kan kun sige god for det, Kasper han sidder og siger. Altså, vi blev rigtig vildt meget glade. Altså, vi stod og hoppede og skreg, og altså, vi var rigtig glade. Ikke? Og ja, det åbner store veje for en at få sådan et diplom. Ikke? Hvordan ser fremtiden ud for jer nu? Jamen, jeg skal have HG andet år med. Og så regner jeg med, at jeg skal ud i rejsebranchen. Jeg tager på HH her på skolen, og jeg er ikke afklaret om, hvad jeg skal. Men efter det her kunne det sagtens blive noget i en butik. Og nu skal lige høre, hvad har din rolle været i det her, i den stand her? Det virker lidt svært at se. Jeg har kunne være ligesom være deres rådgiver ud over lærerne. Ligesom været en af dem, men samtidig med har jeg holdt nogle interne møder med dem, hvor jeg ligesom har kunne guide dem op og fortælle dem, at sådan og sådan forholder vi os til de her ting. Og om hensyn til det der diplom der, har I det, så åbner det virkelig veje for jer. Og jeg tror folk tog imod min råd, altså var meget gode. Så jeg har bare været sådan en, der løb ved siden af, men som de alligevel kom til, da de manglede noget hjælp. Altså, så vil jeg sige, når vi havde Karina derovre, det havde hjulpet os utrolig meget. Fordi i det, hun har prøvet det før, så kan hun guide os og sige, hvordan det er og sådan noget. Fordi, og som jeg sagde tidligere, vi var rigtig nervøse. Vi kom onsdag morgen, og skulle vi bare være klar lidt efter. Og der kunne hun ligesom sige, hjælp, jamen, gør det her først, og så går det. Altså, så hun har været en rigtig stor hjælp. Ja. Jamen, jeg var så en af dem, der skulle stå for konkurrencen. Der var også nogle andre fra klassen, som fik lov til at sige noget i mikrofonen selvfølgelig. Men Karina, hun hjalp også mig meget med konkurrencen, ikke? Og guidede mig igennem, hvad jeg skulle sige og hvad jeg skulle gøre. Så der har hun også været en stor hjælp på det område.